ser ud som om de har været der. Men det kan ikke se om det er rigtigt svin eller det er rådyr. Det er sgu svært at sige. Det lugter af svin her. Ja. Ja, men det er først lige nu, synes jeg. Ja. Men vi burde jo kunne se det. Det er kameraet, men der er der nogen borger i natten. Ja. Godt. Ja, det var fint nok. Så knalder det helt forbi. Så du har fået billeder på kameraet? Det sender han vel hjem til en computer, eller hvad? Nej, det er ikke dem der. Der er ikke noget at se der. Det er ikke et memory-kort, det er dem, der har taget 9 billeder. Ja. 5 eller 9? 9? MMS. Det må have taget 9 billeder. Ja, det skulle man tro. Men hvis det sidder et memory-kort i, så kan vi da bare prøve at sætte det herovre i kameraet, og så kan vi da se noget. Hvad tror du, der gør? Det er bare lige åbne her. Det går nok ikke. Nej, den sidder i stålvejen for. Hvad siger I? Ja, der har været her i hvert fald. Et eller andet har det været her. Ja. Og så før nu. Det kan vi se, om det er sødt. Det er kønsfest lige deroppe. Men ved I hvad? Det er som Søren siger lidt med haveskolen med at sætte sig der. Det er jo fint. Hvor kom indenfra, sagde? Kommer lige fra bagfra nu. Ja. Ja, derfra. Du skal bare sætte det her lige ved de der små bus på en havestol. Puff! Ah, det er lige tæt nok på. Hvorfor? Det er ligesom, hvor de kommer fra. Så kan vi slå dem med kølsen. Nej, det skulle også lige komme til at sætte for lavt jo. Så skal de jo helt op på toppen, før du kan se dem. Det er vel rart, hvis du kan se dem om i skoven. Der er bare ingenting til, hvis du vinder den skrive. Nej, og det er tæt på. Nej.